det ligesom mig, det frølge. Jeg startede på musikken sammen med Shababs faktisk hernede. Vi havde ikke så meget at lave om vinteren, så det ene førte til det andet, og så lige pludselig var vi hernede, og lige pludselig så havde Burak begyndt at lege og rode lidt med noget musik. Og så kom vi bare hernede og røgte joys, hyggede os med musikken, og så skulle vi finde ud af, hvem af os, der kunne finde ud af at synge. Og det var så mig, der kunne finde ud af det. Jeg synger jo både dansk, men også fransk i min første single. Og det franske, det kommer sig af, at min oldefars fætter, han havde franske rødder. Han var ikke selv helt fransk, min oldefars fætter, men han var halv fransk mand. Så derigennem, der har jeg lært lidt fransk, ikke? Og jeg føler mig lige så fransk, som jeg føler mig dansk. Bah! Je m'en de le droit de les boîtes de garde de 13 ans. Les 13 ans, 13 ans, je le monde le frisant, frisant. De le 13 ans, de le 13 ans, je le monde le droit les maisons. Bezo, trezo, vas-y far. Scudi, nex, attentat. Så den måde, jeg skiller mig ud, det er, at det jeg siger, det jeg gør, det jeg laver, det er en realitet. Og det er ikke fordi, jeg skal sidde her og pege fingre og sige, du er en tom snakker, du er bare tom, og du er et æsel, og dit og dat. Men sådan, du ved, det jeg synger om, det er noget, jeg ser. Det er noget, jeg hører, det er noget, jeg selv har oplevet, det er noget, jeg selv har erindret. Der er ikke nogen daramata i min tekst, kan du følge mig? Alt det, jeg synger, alt det, jeg laver, det er 100% oprigtigt. Det er autentisk. Jeg håber, jeg kan nå ud til den brede befolkning. Og ligesom vise her på Jensen, at alt det ikke er helt rosengrønt i vores samfund. Man siger tit, at Danmark det er verdens lykkeligste land. I skulle sidde nede i en kælder fucking 263 dage om året. Så kan jeg fortælle jer for, at landet ikke er lige så rosengrønt, som medierne de får det til at lyde som. Grunden til, at jeg har coronamaske på, det er primært fordi, at jeg passer på borgerne i det danske samfund. Lad mig sige det sådan. Der er mange, der tænker, at corona er overstået og sådan noget der. Jeg er bare en adlydig samfundsborger, som passer på folk. Jeg har selv bedste forældre, som har været ramt af corona, og jeg passer på dem ved at bære min maske. Og sådan en anden grund, det er også, du ved, jeg har ikke brug for, at folk derude, de skal vide, hvem jeg er. Jeg gør ikke derfor at blive kendt, jeg gør derfor at ramme mødt. For jeg stoler ikke på veganer, og jeg stoler ikke på feminister. De snakker så meget, de fortjener indtrykker. Folk kan forvente, at min første single om dag, at det bliver en sang, som dronning Margrethe vil ryste sin bunder til. Selv dronning Margrethe vil ryste sin meget rynkede numse. Ikke fordi jeg har set den, men jeg formoder, at den er meget rynket, fordi hun er så gammel og sådan lidt. Selv hun vil stå ind på arch og rykke. Folk kan forvente, at det bliver en sang, der blæser dem helt bagover. Lad mig sige det sådan, og så er jeg ikke sagt for meget. Jeg har ikke noget imod andre rapper, jeg har ikke nogen beef, jeg har ikke noget at skulle sige til dem, men det eneste, jeg kan sige, det er, at de skal passe på. Far, bror, hvad laver vi? Hej, bror. Nej, lige gang med at lave det interview, jo. Ja, jeg kommer hjem og tager. Hej.